Hej og velkommen til Adrum Gaming og velkommen til Minecraft. Det er fordi jeg er kommet hjem i landsbyen igen. Ja, og vi kan jo huske, at jeg har bygget en masse her i den her verden faktisk. Og jeg har faktisk uden at filme, så har jeg også fået en hest. Ja. Og jeg har bygget en dyrefarm, og jeg har bygget lidt mere herhen. Og en skolegård til skolen. Ja, så en sandkasse her med en skovl. Og så en vandrutsjebane. Ja, det er en heldig skole. Så rutsjer man bare sådan, ned. Og jeg har faktisk, hvis I, der er faktisk rigtig mange derhjemme, der har set min allerførste video, jeg lavede her på kanalen, hvor jeg byggede restauranten. Der startede jeg jo introen. Der var alt det her væk. Ingen gang mappet var bygget endnu. Der startede jeg jo med at intro videoen herover i landsbyen. Så fandt jeg den igen. Så kiggede jeg ved alle kisterne i hele byen. Og jeg fandt noget forskelligt. Både en lille seng og alt sådan noget. Men det vigtigste, det var, at jeg kiggede i alle kisterne i hele byen. Og der fandt jeg altså meget, må jeg sige. Og det kan jeg faktisk vise hjemme i mit eget hus. Jeg har købt mit eget hus her i byen. Så lander vi lige præcis uden for byen, der er lige faldet ned der. Nå. Og alt det her, det var det, jeg fandt i de kister. Der var meget, jeg fandt et græskartærte og noget brød og nogle emeralder og noget iron. Det synes jeg, det var det bedste. Og emeralderne og sådan nogle ironstøvler og en ironhjelm og to stibling, eller hvad den hedder, stikling fra et egetræ. Ja, det er lidt svært for mig at sige det. Og så noget papir. Og noget græskarfrø, kartofler, og sådan noget kogle af græntræ, og så også en stor brænde, og en brænde, og tre skilte fra et akaciatræ, og så har jeg fundet nogle blomster og hugget i dem, og så lavede jeg lidt rød uld. Og det klippede jeg med min saks, hen med den her dyrefarm, vi har. Jepsi, og men nu skal vi til noget helt andet. Jeg vil jo gerne have en større by end det her, men i stedet for at bygge den større, så kan jeg jo bare gøre det nemme at flytte over til den store by, eller nogle smartere ting. Har I nogle smartere ting, så den kan blive større? Måske flere byer. Det var det, jeg tænkte på, Jepsi. Og det er fordi, jeg har tænkt mig at bygge en togstation her. Akkurat ligesom derhen. Og så i stedet for, at den kører derhen, så kører den. Herhen. Og så kommer der også en togstation der. Selvfølgelig. Og lad os bare gå i gang. Hvad venter vi på? Jepsi. Og går vi bare i gang jo. Og så tænker jeg, hvorfor smadrer jeg det? De der villagers, de må jo ikke flygte. Sådan der. Fordi så gør jeg sådan her. Gør jeg lige sådan der. Fordi så gør jeg lige sådan her, at jeg lige smager det der. Ikke smager, men smadrer. Og så bum bum bum. Sådan. Og så vi skal da bare gå i gang. Og skal vi have lidt mursten og så nogle træstammer. Sådan en der. Og så gør vi bare sådan der. Så kører det opad der. Og
Så den der ser ikke sådan noget herhen ved den rigtige togstation. 1, 2, 3, 4. Det var 4 herhen. Og herhen, der var det 1, 2, 3. Det var 3. Så gør vi lige sådan der og sådan der. Er det ikke rigtigt nu? Ej, det var den mørke. Ej, jeg gjorde det for lyst. Det var ikke den her, jeg skulle bruge. Nej, jeg skulle faktisk bruge en blok, som er, eller ikke en blok, men den her kævle. Sådan der. Det burde være rigtigt nu. Nu tror jeg altså, det er rigtigt. Så gør jeg sådan der. Så gør jeg sådan der. Og jeg gør også sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Og så tænker jeg, at jeg bare skal... hvad er der så herhenne? Det kigger vi lige på. Jeg skal sådan ramme frem og tilbage hele tiden. Så skal jeg... Okay. Nu forstår jeg. Wee. Det var ikke så sejt, som jeg lige troede, det var. Wee. Og så... Bam. Så kom vi herhen. Og så... Så gør vi lige sådan der. Bum. Og så... sådan der. Og så gør jeg bare sådan der. Bum. Og smed vi det her. Og så skal der bare gulv på herinde. I togstationen. Så skal vi også sætte en dør i. Og der er vi ude i en normal. Eller alle døre er jo normale. Ja. Nå. Men vi tager lige den der. Og så sådan der. Bum. Så sætter jeg den forkert. Nej. Sådan. Og så et skilt, hvor der står. Tog. Og så station. Station. Sådan der. Togstation. Og så er vi jo fandme med skiltet, så står lidt togstation der. Det er et rigtig flot skrift. Hvem var det nu, der skrev det? Mig! Ja. Og gør jeg lige sådan der. Og så tænker jeg, at jeg bare skal have vinduer i. Vinduer, hvad er bedre end vinduer? Hvad er bedre end vinduer? Hvad er bedre end vinduer? Vinduefest! Vinduefest, der er vinduefest i alle farver. Vinduefest i alle farver. Jeg sætter en kiste her. Hvad bærer her? Jeg finder en kiste frem. Det er lige der. Sådan. Så tager vi en kiste der. Og så gør vi sådan der. Væk med alt det. Og jeg skal lige lys. Jeg skulle lige nys der. Og hvis I synes, det var lidt mærkeligt, så er det bare fordi, jeg skulle nyse. En krystal. Skal vi se, om vi kan sætte den? Det kan jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke sætte den? Hvorfor kan jeg ikke sætte den? Nå.
Det er jo sådan en ting, man ikke kan sætte. Vent. Jeg vil lige prøve noget. Jeg vil lige prøve en enkelt ting. Og det er, at jeg vil lige prøve noget. Og se, om jeg kan lave netherblock. Is the netherblock. Ark. Og så gør vi sådan her. Ej, røv. Vi gør sådan her. Netherblock. Så gør vi lige sådan der. Og så. Nej. Ikke sådan der. Men. Åh, der findes en netherblock. Hvordan ser den ud? Åh, den er sej. Skal. Okay, så ved jeg, at der findes netherblock. Men jeg vil lige se. Jeg vil lige prøve at søge på netherblock. Så søger jeg lige. Ned. Nej, prøv. Ned. Nether. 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 Block. Nej. Nether block. Nether block. Sådan. Findes der ikke nether block? Ew. Nå. Så gør sådan her. Lige meget med det. Nu er det ikke mere nederblok og alt sådan noget. Nu er det bare. Vi skal jo hen og bygge igen. Bygge. Hygge. Snygge, fnygge, bygge. Lykke. Nå, lige meget med det. Nu skal vi have en minevogn. Den kan vi alle sammen se. Minevogn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 9. Op med den og op. Vi fylder lige vores inventory med dem her. Jepsi. Det er sådan nogle minevogne her. Vi går lige sådan der. Bum. Så er det bare lige 9 mere, så har vi 27 nok til en hel kiste. Sådan der. Så er det bare op med dem. Ja. Op med alle de her minevogne. Så er det bare de sidste 9, der skal op i kisten. Sådan der. Og så så skal vi det bare i gang. Bang bang bing lam bam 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 bam. Jepsi, og vi. Jepsi, Pepsi. Kan drikke lidt Pepsi. Ja, det var lige en lille ramme til det her. Lige om det. Nu skal vi gå bare i gang med at bygge. Så sætter vi lige sådan en der, og sådan en der. Og så starter eventyret. Eller det starter nærmest ikke, fordi det er jo ikke et eventyr, vi er ude i gang med. Der er jo ikke et eventyr i gang lige nu. Men så kører vi over til til landsbyen. Eller til den anden landsby. Og vi kører derudad. Ja, vi gør. Ja, vi snart ved landsbyen. Den er derhen. Så kører den over åen her. Og lige ind i træ. Selvfølgelig skal den gå ind i træ. Tak. Nå. Så kører den lige videre her. Og en rev. Undskyld, rev. Nå, lige om det. Vi behøver ikke have en rev. Hvad kan jeg overhovedet rev lige? Jeg ser lige, om en rev kan lide det her.
Jeg vil gerne se, om jeg kan få en kælerev. Hvorfor kan den ikke tåle det? Skal den have... Nå. Jeg ved alligevel ikke, hvad en rev skal have at spise. Nå. Men lige om det. Vi kører bare videre med det her værk her. Og så kommer vi herhen til. Og så finder vi lige et sted at bygge en anden togstation. Eller så kan den bare sådan være et eller andet sted. Nå. Men jeg gider ikke have de der store bregner. De er ikke sjove at have. Sådan der. Så skal det bare fyldes med, med hurtige skinner. Så vi starter herhenne. Og så er det bare kørt ud af. Så skal vi også prøve vores rollercoaster, når den er færdig. Eller vores togbane. Og nu dropper jeg lige hjørnene, fordi den kan jeg sætte på til sidst. Nu er det bare lige ud i lang tid. Jepsi. Sådan der. Okay, det er faktisk meget lige ud, fordi det er over en hel å. Det er jo en stor sø, eller å, eller hvad man skal kalde det. Så nu. Og så skal den her by også hedde noget. Eller skal den? Jeg tror faktisk ikke, at den behøver at hæge noget. Så gør jeg lige sådan der. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Og så er det bare. Bum. Og bum. Og bum. Og bum. Så ender den der. Okay, den er godt nok langt den tur. Og jeg glemmer lige. Bum. Og bum. Og bum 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 bum. Ah, den. Vi starter med hjørnet der. Okay. Så finder vi vores næste hjørne. Bum. Og bum. Og så kører den her lige ud. Og så skal vi prøve den. Okay. Jeg sætter en minivogn. Nej. Er vi så klar til, at jeg sætter mig i den? Ej, se lige grafikken. Det er som om, at mine ben, de bare stikker ud sådan. Nå, men så kører vi. Wow! Wow! Ja, husk endelig at like videoen. At like videoen, det vil jo gøre mig mega glad. Wow. Den var en lidt kort tur. Skal vi ikke tælle, hvor mange sekunder den tager at køre i? Og så kan vi tælle, hvor mange sekunder den anden rutsjebane, hvor mange sekunder. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 sekunder. Det er jo en hurtig en. 19 sekunder, og så prøver vi lige den anden tur. Og den er jo rigtig lang. Ja. Og lad os se, hvor lang tid den så tager. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. 42 sekunder versus 19 sekunder. Hvilken en tager? Bum, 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 bum.
kort tid. Det var selvfølgelig den hen til den anden landsby, og så den, at det var den længste. Og så mangler vi bare lige at gøre noget, og det er at gå herhen og så gøre sådan her. Tak fordi du så min video. Husk at subscribe, det er nemt, det er lækkert. Hvis du gerne vil se flere af mine videoer, så bare gå ind på min kanal, Adam Gaming. Hej hej, vi ses i næste video. Wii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